Goddag og velkommen til Egeskov Mølle. Det er en Egeskov Mølle er en hollandsk vindmølle, som er bygget i 1855, og den er bygget af Egeskov Slot. På det tidspunkt var der koncession på mølleerhvervet. Det vil sige, at man skulle have lov til at bygge sådan en mølle. Og det var jo hovedsagelige grever og baroner, der fik lov til det. Vi står her i vognporten, hvor vi kan se, at der er port i begge ender, og traktor var der ikke noget af, motor var der ikke noget af på det tidspunkt. Så man kører med hest og vogn og kører igennem her. Og så har vi lemme i loftet i begge sider, hvor vi har det der hejseværk, som kan hejse kornet op på loftet, hvor vi skal have brug for det. Og det blev også trukket af vindkraften. Det vil sige, at vingerne skal løbe rundt, for man kan hejse kornet op. Vi kan jo, når vi starter møllen, behøver den ikke kunne trække kværnene. Bare den kan trække hejsværket. Og så behøver vi ikke have de der 4 meter i sekundet. Men hvis vi skal arbejde med møllen og have en kværn i gang, så skal vi op over 8 meter. Men vi kunne gå en tur op i møllen og kigge, hvad den indeholder herop. Egeskov Slot solgte møllen fra i 1926 efter en lidt større restaurering. I 1920 hvor man tog sejlene af og satte klapper på, og man fik vindrus på. Og det fortæller jeg lige om, når vi kommer lidt længere op. I 1926 købte en privatmand, som hed Christian Jensen, møllen, og i 1949 blev mølledriften indstillet her. Der var det Syfyns Korn, der i møllen. 1952 kom en tegning af møllen på 10 kronesedlen. Og det er jo nok det, der er skyld i, at den står her i dag. For i 1956 blæste Tatter Vinger af her og lagde sig ned i marken. Og der var så lokale folk, der tog over, for de kunne ikke forestille sig at gå med den der 10-kron i lommen med billedet af møllen, og så den ikke stod her i virkeligheden. Så man var ude og hente lidt penge, og så fandt man hat og vinger fra Højlund Møllen i Gubjarp, som blev sat på her. Det var jo selvfølgelig en forholdsvis nem opgave, men møllen skulle ikke køre, den skulle bare ligne den på 10-kron-sælen. Så det var sådan set godt nok. I 1986 overtog Ryslinger Kommune møllen, efter den havde været en tur ind over Danske Møllevenner. Og man ryddede den for inventar på nær de to kværne, vi har tilbage, og den skulle bruges til kunstudstilling. Det blev nok ikke den helt store succes, men man fik det i hvert fald jo også sat nogle folk i arbejde her med nogle beskæftigelsesprojekter, så noget fik dem ud og fik skiftet nogle brejer og lidt hister her, hvad der nu ellers skulle til. I 1999 opdagede man, der var temmelig meget røg i toppen af møllen, og man må så som ejer af møllen, hvor man jo pligtig til at restaurere og få sådan noget op at stå igen, for det at det var en i mellemtiden, hvor møllen også blev fredet. Og det er ikke så nemt for kommuner at få fondsmidler, og fondsmidler, det er jo det, der mange gange betaler de restaureringer af sådan nogle gamle bygninger her. Så man lavede en aftale med Svendborg Museum om, at Svendborg Museum overtog møllen, når den var sat i stand, og så var det med i restaureringsprojektet også. Og man fik så skaffet nogle penge, og i 2002 blev møllen brækket ned til omgangen, alt over omgangen, alt over det loft der blev brækket ned. Og så blev træværket kørt til møllebyggeren og har bygget det op hjemme med sig selv, med så meget af det gamle, som der nu var muligt. Det er jo tabet sammen lige stand bindingsværkshus, så det kan jo skilles af og samles efter behov. Thank you.
Vi var jo så heldige, at vi fik en gammel møller med i arbejdet her på Egskov Mølle, og det var jo ham, der var primus motor i at få produktionen sat i gang igen. Han var født på sådan en mølle, og har selv haft Ulbølle Mølle. Her er Werner Nielsen, og han har lært os rigtig, rigtig mange ting. Han har blandt andet været med til at søge tilladelse, så man her må male mel og sælge en gros. Vi har Fødevarestyrelsens godkendelse til at lave mel. Og det kan vi jo blandt andet se her, at når melet er færdigt, så skal det opbevares i en rustfri stålsilo. Og det passer jo ikke ind i Kulturstyrelsen, når det er fredt. Så der skal man skrive årstal på, når man laver sådan nogle ting. Men vi maler faktisk mel to gange. Første gang knækker vi kernerne, og det kører vi ned i sækken her. Og når den hejser vi op igen, og så stiller vi kværnen om, når vi har en 3-4 sæk listen, hvor meget vi nu vil lave. Og så kører vi i silo næste gang. Vi har her, så vi kan justere kværnen hernede, og det kan vi også op ved siden af kværnen. Vi har, hvis vi kigger på de glas her, så har vi jo vægen her, som kommer direkte fra landmanden. Og det kører vi, når vi kører det igennem første gang, så kalder vi det knækkede kerner. Og så kører vi det igennem en gang til, og så har vi det færdige produkt med kim og kli og skaller og det hele i. Og det er jo et produkt, som jo, da vi her på møllen har en stenkværn, er det jo meget mere skånsomt ved mel som en stålflagekværn. En moderne stålflagekværn er jo, den er meget hurtigere. Men for os er det jo lige meget, det er jo kun for sjov, vi går her. Vi er så et frivilligt møllelag, der passer møllen for Svendborg Museum, og vi er sådan 16-17 stykker. Det svinger en lille smule. Vi er ikke så mange, der kan køre med møllen, vi er kun en 4-5 stykker. Men vi har nogen under oplæring lige i øjeblikket. Nogle unge lærlinger på godt 70 år. Så det er jo en udfordring at få nye folk med. Der er jo mange, der er mange ombud, der er mange ting, man kan lave frivilligt. Men det giver jo fantastisk meget til os, som arbejder med det. Vi er jo, de fleste af os er jo ikke arbejdsrejst længere, så vi er jo, vi har jo listen, vi kommer ud og får det der input og får en snak med folk, og det er guld værd. Nu er vi jo kommet til kværnloftet, og her har vi så to kværne stående. Den ene, som er restaureret og sat i stand, den skal være pakket ind, når vi ikke bruger den. Det er et krav fra Fødevarestyrelsen. Den anden her har vi jo gjort sådan lidt, så vi kan nemmere følge med i, hvad der sker. Der sætter jo to sten ind i sådan en kværn, og det er sådan to, der står derovre. Den nederste ligger stille, og den øverste kører rundt. Og vi kan se her, den nederste går dertil, og det der er den øverste. Den øverste er den tykkeste, det er jo fordi det er vægten, der er med til at masse kornen, så vi kan få det lavet til mel. Vi har jo sækkehejset her, som går hele vejen ned til vognporten. Og det vil sige, at når vi skal have korn op, så kan vi jo bare hejste op, når vi har vingerne til at køre rundt. Vi bruger også sækkehejset til at lige løfte sækken op og svinger den herover, og så kan vi hælde kornen lige ned i kuben her. Når kornen kommer ned i kuben her, kommer den ned i den sliske her, som når kværnen bliver trukket derop fra, der drejer den aksel rundt, så ryster den sådan, og så passer det jo løber ned og ned igennem den
øverste sten i hullet i den øverste sten. Den nederste sten er lukket, så der er kun én vej ud. Det er mellem stenene. Og afstanden, som vi kan stille her nedenunder, afstanden mellem stenene, den bestemmer, hvilken kvalitet vi får ud. Med de knækkede kerner, som vi har her, der har vi sådan godt en millimeter imellem. Og med det færdige mel, der har vi lige omkring, en papirstykkelse. Og det er fantastisk vigtigt, at vi har materiale nok ned til at kan bære stenen op, for ellers så kører stenene mod hinanden. Og det giver jo stenafsmætning i melet, og det giver slitage på stenene. Og ingen af delene ønsker vi jo selvfølgelig. Der ligger hele vejen rundt om den nederste sten, jo, som lå fast. Der ligger mel hele vejen rundt i kanten. Og der er jo kun et sted, det kan løbe ned her, og ned i sækken nedenunder. Så der ligger cirka 30 kilo rundt der. To gange om året skal det skiftes, for ikke vi risikerer at få utør i det. Og der skiller vi lige kværnen af. Så skal vi have stenen. Vi kan se, at vi har mønster i stenen her. Det mønster, det er at køre mod hinanden. Og det er simpelthen for, at kornen bliver slynget ud og kommer op på flærerne og bliver mast der. Den sten skal vi også op og have tjekket, hvordan ser det ud. Og der har vi sådan en stenkran her, som vi kan simpelthen køre ind over. Når vi nu tager afdækningen af, så kan vi køre den ind over kværnen, og så er der et hul i hver sin side af stenen. Og så sætter vi lige den her på sådan, og så får vi stenen op og hænge her. Og når vi får den skubbet ud til siden her, kan vi jo dreje den rundt, så vi kan se den under neden. Rillerne skal jo friske det op en gang imellem, og det kaldes at bille sådan en sten. I gamle dage brugte man jo sådan nogle billejern der, og det gør man faktisk stadigvæk. Den eneste forskel det er, at det her er jo jern, der bliver hærdet. I dag har man jo noget højstyrkestål eller et eller andet på enderne, så det kan holde. Når nu man kom til møller i gamle dage, så havde man ikke penge med. Man havde for hver skæppe korn, altså hvad der kunne være i den der, tog mølleren 12-koppen, og tog sådan en 12-kop fuld til sig selv. Det var hans betaling for at male kornet. Og det skulle gå retfærdigt til, så der var en pind til at stryge det af med. Og hvis nu man kædte sig, når man sad og ventede hernede på, det blev malet, så kunne man jo få en pot øl eller brændvin hernede i bevognporten, og så gik der lige besked herop, for så tog man lige en ekstra potfuld der. Så behøvede man jo ikke afregne med konen, når man kom hjem, hvor mange penge man havde brugt på, fordi man var tørstig. Det er faktisk en udstillingskværn, som den gamle møller Werner havde. Vi kan lige gøre sådan. Hun ringede jo konen en dag, da vi efter at have været døde der, om vi ville have den her. Jeg havde ikke set den før, men... Ja, vil vi gå ud på omgangen herude? Og her styrer vi jo hele, her kan vi styre hele møllen. Vi kan se på vingerne der, at der er klapper på, som vi kan dreje, så vi kan lukke dem. I 1855, da møllen blev bygget, var der sejl på. Og omkring 1920 blev de der klapper sat på. Klapperne har jo den fordel, at vi kan lukke dem alle sammen på én gang. Med sejl skulle man køre en ving ned, og så sætte en mand op og binde dem fast, ikke? Og det var jo sådan fire gange.
Men vi kan lige gå om og se herom, for der har vi kære og hvad vi nu ellers kan gøre. Vi har kæen her, hvor vi har lukket klapperne op, og der har vi kontravægt på, så de bliver stående åben. Dem tager vi af, og så trækker vi her, og så lukker vi klapperne og hænger kontravægt på her. Og afhængig af, hvor mange kilo vi hænger på, bestemmer vi maksomdrejningerne. Her har vi en bremse fra dengang, der var sejl på. Det var faktisk den eneste måde, man kunne rigtig stoppe møllen. I dag lukker vi bare klapperne op, og så går den i stå. Vi bruger også bremsen her, når vi stopper, når vi lige får den helt standset, for det er jo meget vigtigt, at vingerne kommer til at stå rigtigt. På baktoppen heroppe lå der jo en stubmølle, en gammel træmølle, inden møllen her blev bygget. Den blæste ned en gang midt i 40'erne, så byggede man den her stepper. Der var så selvfølgelig nogle år, hvor man ikke havde nogen mølle, men der har man jo så klaret sig med vandmøllen, som var hernede på den anden side, og der har højst sandsynligt også været andre møller rundt omkring, de kunne bruge. Det var jo sådan, at alle landmændene her rundt omkring, de kom jo kørende med hest og vogn. Ja, husmanden heroppe har kommet måske med trillebøren med en sæk korn på, og så skulle have det malet til fôr til dyrene. Det var det der var primært det møllen lavede her. Her kan vi så slå kværnen fra til. Og det gør vi simpelthen bare ved at løfte en lejeblok op her. Og så trække hjulet over. Drej den her en omgang. Og så sæt den igen. Og så kører tandhjulene sammen. Og så trækker den kværnen med, når vingerne kører rundt. Vi sætter sækken her, lige rundt omkring snuden på sækken, og så trækker jeg i den her og løfter det hjul op til det andet hjul deroppe, og det øverste hjul det løber rundt, når vingerne løber rundt, og det vil sige, lige snart vi løfter den her op, så drejer jeg den akslen her rundt og snor revet op omkring akslen, og sækken kommer op. Det er så simpel teknik fra 1855. Og vi bruger det jo i dag, for som bekendt må man jo ikke løfte sådan en sæk med 110 kilo i. Da jeg var 15 år, der vidste vi ikke, at vi kunne sige nej. Det kunne vi nok heller ikke på det tidspunkt. Vi har jo her vingeakslen, som er lavet af et stykke egetræ. Og den vejer jo godt et tons, og den fik man jo også i 1855 herop, uden at man havde en kran. Tandhjul og det andet kunne man jo samle op, men akslen skulle jo op i et stykke. Så har vi rumle liggende hernede. Det er det sidste medlem af møllelaut, eller også det første, det kan være, vi skal sige, det er det første medlem af møllelaut. Her ligger og passer på møllen, når vi ikke er her. Og det er jo rart at have sådan en til det. Her har både pive og brændvin, og da jeg vidste, at Karsten skulle komme i dag, så fik han en ny flaske brændvin til morgen, så vi har ro for ham. Alle vores tandhjul her, det er jo med firkant huller i, og akslerne er firkant, det er hvor tandhjulene sidder. De er så kilet fast,
Og det vil sige, at man løsner en kile i den ene side og slår i den anden side, så kan man flytte tandhjulet og centrere det.